Hvad säger typ man? Massa. Det här det är Potomac-gutterne episode 1 man. Ja. Ja. Intro for helvede. Det Ja. glemte sgu. Så. Der kom den intro. Ej. Jeg får spille lidt mig. Ej. Jeg skal nok være mig selv nu, bitches. Se mit emblem. Det er Ja, fedt, men. bitches. Og så se mit. Ad! Han skal reportes. Ej, jeg med noget eksempel. Og ja, du må da indrømme det er fedt. Stakkels Gustav, han er ikke i prestige nu. Eller jo. Jeg er der i prestige. Det lyder bare som om, at 2 det er rigtig godt, og det... Carrier! Den kan jeg godt. Men der er sådan et svinebrød efter se, mand. Den det fede røvhul, mand. Prøv at tænke, hvis jeg efter Apple DB, så er reportet dem for cheating. Ej. Det gør... Nej, jeg nåede det. Jeg kom til at stoppe. Det gør jeg. Jeg gør det in-game. Bare så jeg ved det, Baggrunden, det er- for Gustavs intellekt er ikke særlig godt, så det er derfor banen loader i lidt længere tid. Det er musik i baggrunden, det er en god sang. Det hedder Gentleman. Jeg tror godt, de kender den. Undtil hvis I kan høre noget i baggrunden, det er stort set der er fuldkommen. Sikkert færdigt. Bare så ved det, jeg er ikke jyde. Nej, jeg sagde, jeg er ikke jyde. Jeg er bare en holmer. Jeg er ikke så klog. Jeg prøver at bruge et nyt våben. Jeg hørte, det skulle være godt. Se mig. Jeg bruger også den her. Jeg er på tag 45 og... Ah! Jeg er ikke så god til carry. Og jeg vil med tag 45. Og Gustav hedder DJ Max Wreck, fordi at... Fordi jeg ikke gider at hedde Svanhakse længere. Nej, eller Anonymous. Der var der alt for mange, der... Jamen, de rage og sådan noget kalder en hacker, når man hedder Anonymous, så det er ikke så fedt. Og så er jeg heller ikke så meget for det navn. Nej. Det var lidt nice kill. Lidt fedt. Børnene skide. Jeg kan ikke rigtig finde nogen. Nej! Jeg kan heller ikke finde noget carrier. Jeg kan godt finde noget. Ja, så fik jeg 9 under død, så fik jeg Dragon før, så jeg bare rundt, og så fik jeg 15. Ja, 100 død. Friendly care package inbound. Ikke så godt. Friendly care package inbound. Gå nu væk med det der. Hunter killer drone. Kæft, du er irriterende. Nå, jeg forresten, Gustav, han har party rap, det ved jeg godt. Shit. Jeg sagde vi videre. Min Gustav, han har party rap, og selvfølgelig DT-kammo, og jeg har 3 nye kammoer. Den hedder... Skal vi lige skrue lidt op for musikken? Okay. Nå ja, den anden hedder Bacon, og den tredje hedder selvfølgelig Karai. Ej, det var det ikke. Ej, den er mega glad. Så er der god musik på. Knald på, mand! Mig og en eller anden, vi skulle bare care package ned. Skru lige lidt ned, så hvis der bliver sort på skærmen, så er det fordi, jeg er lige gået ind på mit skrivebord, så det skal jeg ikke tage af. Det er for smart. Ved du hvad jeg mener? Dobbelt Jeg har V. et gameplay, hvor jeg får den her Prestige 2. Hvilken en? Den her, der våben, jeg bruger, der taber godt, den er sword. Nå ja, den er mega vild. Har du fået en nu? Jeg har fået 4, og en 4-6 Okay. score. Ja. Du har snart en bedre skole med, ikke? Nej, så døde jeg en bouncing Betty, man. Så vil jeg lige smide. Wow. Så vil jeg også lige... Mission almost complete. Don't quit Kæft, now. Alle sammen, I ved godt, RCXD. der er mange, der kender min morgenkris. Den har jeg tænkt mig at lave som en intro. Nej, vel. Ja, og Gustav, du ved, min morgenkris, den er berømt. For Kun i groft. klassen. Jeg er kun i klassen, ikke? Men stadig. Den er berømt meget i klassen. Jeg kan ikke kalde mig. Der er et problem med den her, det er, at det dør langsomt af den. Sådan, skyder man. Jeg fik dobbeltkød til. Far away. Ja, okay. Bare så ved det alle folk, eller alle snødrøg i dag. Men Gustav, han har sådan en lille bit handicap, så... Nej, jeg har ikke. Det har jeg faktisk ikke. Nå. Det
dig, der har lært mig at synge sådan. Men vi ses i næste afsnit, jeg optager et game ad gangen, så vi skal lige se Final Kill. Det er kraftigt. Alle sammen. Jeg kan godt lide det. En 27. Nice. Jeg har den samme Camo. Okay, jeg er så fjern. Machine gun. I 8 spor. Jeg lever med det. 5-8. Hej hej, YouTuber, jeg holder høj høj.